Fyrtøjet af H.C. Andersen. Der kom en soldat gående hen ad landevejen. Han havde sin rygsæk på ryggen og en sabel ved sin side, for han havde lige været i krig og var nu på vej hjem. Så mødte han pludselig en gammel, grim heks på vejen. Heksen sagde, God aften, soldat. Sæk i en flot sabel og stor rygsæk, du har. Hvad vil du sige til, at få så mange penge, som du kunne bære. Jo tak, skal du have, gamle heks, svarede soldaten. Kan du se det træ der? spurgte heksen og pegede på et stort træ, der stod i vejkanten ved siden af dem. Det er kult inde i, men hvis du kravler op i træet, vil du kunne se et stort hul. Det skal du kravle ned igennem, og så kommer du gennem træets rødder. Jeg skal nok binde et reb omkring dig, så jeg kan hejse dig op igen, sagde heksen. Hvad skal jeg nede i træet? spurgte soldaten. Held det penge, svarede heksen. Når du kommer ned på bunden af træet, så kommer du til en stor gang, hvor der er helt lyst, fordi der er over 100 tændte lamper. Og nede i gangen er der tre døre, og de er lige til at lukke op nøglerne sidder i. Hvis du går ind i det første rum, vil du se en stor kiste midt på gulvet. Og på kisten, der sidder der en hund med øjne så store som tjekopper. Men bare rolig. Tag mit tærnede forklæde og bred ud på gulvet. Sæt hunden på mit forklæde. Luk kisten op. Og du kan tage så mange penge, som du vil. De alle er kår. Hvis du hellere vil have sølv, så kan du gå ind i næste rum. Der sidder en hund med øjne så store som biljul. Men bare rolig, sæt dem på din tærnede forklæde, så kan du tage lige så mange penge, du vil. Vil du derimod hellere have guld? Ja, så skal du gå ind af dør nummer tre. Derinde, der finder du en hund med øjne så store som runde tårn. Det er en kæmpe stor hund, men tag dig ikke af den. Sæt den på mit forklæde, og du kan tage lige så mange penge af guld, som du vil. Det lyder jo fint, sagde soldaten. Men hvad vil du have til gengæld for alt dette, gamle heks? Du giver mig jo ikke bare denne gave for ingenting. Du skal ikke tage en eneste krone ud med til mig, svarede heksen. Men til gengæld så skal du tage min bedstemors gamle fyrtøj med ud til mig. Det lyder jo let nok, sagde soldaten. Kom, lad os få rebet om livet og kom sted. Heksen bandt rebet om maven på soldaten og gav ham det ternede forklæde. Derefter kravlede soldaten ned gennem hullet i træet. Han stod nu i gangen med de hundrede lamper og de tre døre. Han lukkede den første dør op og der så han hunden med øjne så store som tekopper. Han gjorde som heksen havde fortalt, bredte forklædet ud og satte hunden på det. Så tog han alle de kopperpenge, som han kunne have i sin rygsæk. Så lukkede han kisten og satte hunden tilbage på den. Derefter åbnede han den næste dør, og der sad en hund med øjne så store som biljul og kloede på ham. Han blev lidt forskrækket, men fattede sig, bredte tørklædet ud og satte hunden på det. Derefter åbnede han kisten, og der lå alle sølvpengene. Han tømte straks rygsækken for koverpenge og fyldte den og lommerne med sølvpenge. Derefter lukkede han kisten igen og satte hunden på plads på låget. Så åbnede han dør nummer tre og han var nærmest besvimet af skræk. Der sad virkelig en kæmpe stor hund med øjne så store som runde Han tog sig sammen, bredte heksens forklæde ud, og med stor besvær fik han sat hunden på forklædet. Han åbnede kisten og sikrede syn. Der var så mange penge, at han kunne købe sin hjemby uden problemer og stadigvæk have penge tilbage til resten af livet. Han skyndte sig både at tømme lommer og rygsæk for sølvpenge og fyldte nu lommerne, rygsæk og sine støvler med guldpenge. Og da han ikke kunne bære mere, så lukkede han kisten og satte hunden tilbage på den. Derefter gik han ud og råbte til heksen, at hun skulle trække ham op af hullet igen. Har du husket det gamle fyrtøj? spurgte heksen. Det havde helt glemt, sagde soldaten og så gik han hen og tog fyrtøjet, som lå på et bord. Heksen hejste ham op af hullet, og snart så stod han igen på landevejen med lommer, rygsæk og støvler fyldt med guldpenge. Hvad vil du egentlig med de gamle fyrtøj? spurgte soldaten. Det kommer der virkelig ikke dig ved, sagde heksen og rakte ud efter det. Du har jo fået alt de guld, som du kan bære, så giv mig fyrtøjet kun, hvis du fortæller mig, hvad du skal med det, og hvorfor det er så vigtigt for dig at få fat i. Sig det, eller jeg hugger hovedet af dig, og så finder jeg selv ud af det, sagde soldaten. Vel vil jeg alle, svarede heksen, og så huggede soldaten hovedet af heksen. Soldaten tømte pengene fra støvlerne ned i hendes forklæde og bandt en knude på det. Så tog han det på ryggen og gik videre ind mod byen. Og da han kom til en store by, så fandt han et meget, meget fint hotel, hvor han straks inducerede sig i kongesuiten og bestilte den lækreste mad. Tjenerne på hotellet syntes godt nok, at han var lidt underlig. Hans tøj var slidt og beskidt, og hans støvler var gamle, men han havde åbenbart masser af penge. Den næste dag så skaffede soldaten sig noget nyt tøj, og nu blev han en fin og fornem mand. Han fik nogle nye venner, og de fortalte ham om den dejlige by, som han var kommet til. De fortalte også om kongen, der boede på slottet, og om kongens dejlige datter. Og, hvordan får man så hende at se? spurgte soldaten. Det, det kan man ikke, svarede vennerne. Hun kommer aldrig uden for slottet, og, og det er omgivet af flere høje murer. Jeg, jeg er godt bevogtet. Det eneste, der ser hende, det, det, det er kongen og, og dronningen. For øh, det er engang blevet spåret, at prinsessen vil begift med en simpel soldat, og det vil kongen ikke have. Jeg vil nu gerne se hende alligevel, tænkte soldaten. Men det kunne han jo ikke komme til. Nu levede soldaten i sus og dus. Han festede og havde det mægtigt sjovt for alle sine penge. Han var en gavmild mand og gav sine penge ud, så pludselig en dag, så var der ikke flere tilbage. Hotellet flytter ham nu fra kongesuiten til et lille rum nede i kælderen. Han måtte selv skaffe sig mad og vaske op i køkkenet som betaling for værelset. De nye venner Ja, de kom heller ikke længere og besøgte ham, nu hvor pengene de var væk. Og der var ikke flere fester. En aften, hvor han sad alene på værelset og kun havde en lille lys tilbage, så kom han i tanke om det gamle fyrtøj. Det kunne han jo bruge til at tænde lysstumpen med. Han tog fyrtøjet frem, og der kom en enkelt gnist. Og i det samme, så sprang døren op, og hunden med øjne så store som tekopper, stod i værelset og sagde, Hvad kan jeg dig med her? spurgte den. Soldaten staten for forbløffet på hunden, og derefter på fyrtøjet. Skaf mig straks nogle penge, sagde soldaten. Hunden forsvandt og vendte kort tid efter tilbage med en pose med kårepenge. Sikke et fantastisk fyrtøj, tænkte soldaten. Hvis jeg laver en gnist, så kommer hun med øjne så store som tekopper. Men hvis jeg laver to gnister, så kommer hun med øjne så store som biljul. Og hvis jeg laver tre gnister, så kommer hun med øjne så store som rundetåren. Nu flyttede soldaten tilbage til kongesuiten, og vennerne kom igen og besøgte ham og festede med ham. En aften så kom han i tanke om den dejlige prinsesse, som var lukket inde på slottet, og som ingen måtte se, ud over kongen og dronningen. Han ville så gerne se, om hun virkelig var så dejlig, som han forestillede sig. Han slog en enkelt gnist med fyrtøjet, og straks kom hunden med øjne så store som tekopper ind af tagendøren. Jeg ved godt, det er midt om natten, sagde soldaten. Men jeg vil så gerne se prinsessen. Bare et lille øjeblik. Straks sprang hunden af sted, og kort tid efter vendte den tilbage med den sovende prinsesse Borgene. Hun var virkelig så smuk, så som daten havde forestillet sig, og han ville ikke være med at kysse hende. Hunden løb tilbage med prinsessen, uden at hun vågnede. Da kongen og dronningen spiste morgenmad sammen med prinsessen næste morgen, så spurgte de hende, om hun havde sovet godt. Hun svarede, Jeg har sådan haft en, en dejlig drøm, jeg red på en stor hund og mødte en flot soldat, som kyssede mig. Kongen og dronningen blev bekymret og beordrede en gammel hofdame til at holde vagt ved prinsessen døjlet rundt for at se, om det var en drøm eller noget meget værre. Soldaten længte sådan efter at se den dejlige prinsesse igen, og den næste nat så tilkaldte han igen hunden med øjne så store som tekopper, og bad den hente prinsessen. Men den gamle hofdame så hunden og satte i løb efter den. Hun så, hvor hun løb hen og satte et stort kryds på døren, så hun kunne finde den dagen efter. Da hunden skulle tilbage med prinsessen, så så den, at der var sat et kryds på døren. Den skyndte sig straks at sætte kryds på alle andre døre i byen, så det var umuligt for hofdamen at kende den ene dør fra den anden. Den næste dag måtte kongen og dronningen opgive at finde den rigtige dør. Men dronningen var jo en klog dame. Hun syede en lille pose, som hun fyldte med ris. Posen satte hun fast i prinsessens tøj, så klippede hun et lille bitte hul i posen, så risen kunne drysse ud, så man kunne se, hvor prinsessen havde gået. Da hunden kom igen om natten og tog prinsessen med på sin ryg, så lagde den ikke mærke til, at risene brystede hele vejen fra slottet til soldatens hjem. Soldaten var blevet meget glad for den dejlige prinsesse og ønskede højt, at han var en prins, så han kunne gifte sig med hende. Den næste morgen kunne kongen og dronningen se, hvor prinsessen havde været om natten. Kongens politi anholdte soldaten og smed ham i fængsel. Der sad han nu og ventede på at blive hængt, for det var straffen for at have kysset prinsessen. Fyrtøjet havde han ikke noget at få med fra hotellet. Nu sad han og kiggede ud af vinduet på alle de mennesker, der var på vej ud af byen for at se ham blive hængt. En dreng kom løbende afsted så hurtigt, at han tabte sin ene sko. Han stoppede op for at tage den på, lige uden for soldatens vindue. Tag det roligt, råbte soldaten til ham. Der sker ikke noget, før jeg kommer. Vil du gøre mig en tjeneste? Jeg vil betale dig godt for det. Løb hen på hotellet og hent mit gamle fyrtøj. Du ved, sådan et til at lave ild med. Og kom så tilbage, så hurtigt du kan med det. Drengen ville gerne tænde lidt penge. Så han gjorde, som soldaten sagde, og kom tilbage med fyrtøjet. Soldaten gav ham alle de penge, han havde i lovene som tak. Så kom kongens politi og tog soldaten med uden for byen, hvor alle byens borgere stod og ventede på at se ham blive hængt. Kongen og dronningen var der også, sammen med dommeren. Soldaten bad om at få et sidste ønske opfyldt, inden han skulle dø, og det fik han lov til af kongen. Soldaten tog fyrtaget op af lommen og slog en, to, tre knister, og der stod alle hundene, både den med øjne så store som tekopper, og, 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 den med øjne så store som bilhjul, og den med øjne så store som rundetårn. Hjælp mig, hjælp mig, så jeg ikke bliver hængt, sagde soldaten. Og så får hundene ind med politiet, dommeren, kongen og dronningen. De blev alle smidt langt væk, og byens borgere råbte, Soldat, du skal være vores nye konge og giftes med den dejlige prinsesse. Så satte de soldaten ind i kongens vogn og kørte ham op til prinsessen på slottet. Og bryllup blev De festede i otte dage og otte nætter, og hundene sad med til bords og gjorde store øjne.